Hvor langt er politiet nået i efterforskningen? Politiet er nu i gang med at efterforske og undersøge alle de henvendelser og alle de spor, som man har. Der er jo kommet rigtig mange henvendelser, faktisk siden søndag morgen, hvor det blev kendt, at de her sten var kastet ned fra den her motorvejsbro. Og dem deler man så op i flere forskellige kategorier. Man tager dem, som er væsentlige, dem undersøger man selvfølgelig først, og så har man de andre henvendelser, som man så kan kigge på et tidspunkt, når man synes, at man har behov for det. Nu har vi ikke hørt fra politiet sådan det sidste døgns tid. Kan det tænkes, at de faktisk har nogle gode spor, som de bare ikke har delt med offentligheden? Jeg er helt sikker på, at de har nogle gode spor, fordi de jo selvfølgelig vil ånde mulige gerningsmænd eller mænd i nakken. Men det er ikke noget, som de vil gå ud og sige offentligt, før de er helt sikre i deres sag. De skal jo ligesom samle så mange beviser som overhovedet muligt, før de kan konfrontere en eller flere personer med de her oplysninger. Du har selv skrevet om det her med, at de har indsamlet oplysninger fra telemaster i området for at kortlægge, hvilke mobiltelefoner, der har været tændt på gerningstidspunktet. Det lyder jo som en forholdsvis sikker måde at identificere, hvilke personer, der har opholdt sig i området. Er det så ikke bare at tage ud og snakke med dem? Jo, det er egentlig ganske nemt. Når man har fået dommerkendelsen, som politiet helt sikkert har fået fra domstolene, så er det fra teleselskabernes side et spørgsmål om at gå ud og simpelthen kigge de her Excel-ark igennem, og det kan man gøre. Man kan se, hvilke numre har været på hvilke master, og så går man ud og kigger på, klokken 3 er der de her numre, klokken 4 er der de samme numre, klokken 5 er der de samme numre, de har ikke flyttet sig. Men de mobiltelefoner, som har flyttet sig, der kan man så tage ud og så snakke med de personer, men det er jo ikke ens betydende med, at de behøver at være gerningsmænd, fordi de kan jo have haft alle mulige andre årsager til at have færdes på det tidspunkt, på det sted. Men du har jo selv skrevet, at det er et øget sted, så der kan vel ikke have været så mange derude, og dem man måtte finde frem til, der vil man også undersøge deres bil for eksempel. Ligger der rester af de her sten i bilen, eller er der på anden måde noget, hvor man kan godtgøre, at de måske har været derude? Nu ligger der et større boligområde i nærheden af motorvejsbroen i Skallebølle, hvor der vil være rigtig mange mobiltelefoner, men det er klart, at dem, der har færdigt i området, det er måske en snes, måske er det 50 personer max, som man så vil skulle sortere i, og så vil man jo så, når man tager ud og taler med dem, og hvis man har en mistanke om, at de måske har haft noget med det her at gøre, så kan man gå skridtet videre og så begynde at undersøge for eksempel deres bil, fordi man transporterer altså ikke en 30 kilo tung flisesten plus tre andre sten på en cykel eller en scooter. Man skal have haft et eller andet køretøj for at transportere dem hen. Faktisk kan man sammenligne en 30 kilo tung flisesten med det, der svarer til 3-4 rammer tysker dåse øl, sodavand. Men hvis man så finder eventuelt nogle mistænkte, og de har en bil, og du siger, at de har transporteret i den, så vil der vel også være nogle spor i den bil. Er det ikke det, at politiet vil kigge efter? Jo, med mindre at de jo har været henne og støvsuge bilen, og man kan sige, det her med teleoplysninger og masteroplysninger, forudsætter jo selvfølgelig også, at den eller de pågældende personer har haft deres mobiltelefoner med på stedet. Men sammenhold med de øvrige spor, som politiet har, torsdag formiddag er stenene på vej tilbage fra København, hvor de er blevet undersøgt for DNA-spor og fingeraftryk, og de er nu på vej tilbage til Odense. Men sammenhold med de oplysninger, man har af beviser på de her sten, sammenhold med de fund, som man kan gøre i folks kældre, udhuse, biler osv., af dem, som man kan have mistanke om, har været impliceret i det her, jamen der kan politiet så begynde at stykke de her ting sammen. Fordi det er jo ikke bare et bevis, der gør det her. Det er jo mange små beviser, som skal være afgørende for at kunne fælde den eller de mulige gerningsmænd. Hvis der er DNA-spor eller fingeraftryk på stenene, vil politiet så gå ud og sige det på nuværende tidspunkt? Ej, der er rigtig mange ting, som politiet af hensyn til efterforskning jo selvfølgelig tilbageholder, og det vil først komme frem i et muligt grundlovsforhør, når man fremstiller en eller flere personer. Og der er ingen tvivl om, at af hensyn til den videre efterforskning, der også skal ske, så vil det selvfølgelig også ske for lukkede døre, for ikke at få for mange oplysninger ud til offentligheden. På den anden side er politiet jo også afhængig af, at der kommer oplysninger fra offentligheden, fordi det er det, som er med til at kunne bidrage til at fange den eller de her gerningsmænd. Nu er der udsat helt op til omkring 100.000 kroner i dusør netop for at komme med oplysninger. Har det nogen betydning for politiets efterforskning?
Jeg tror ikke, det har betydning for politiets efterforskning. Politiet bruger alle de spor, som de har, uanset om der er udsat dusør eller ej. Men det kan måske være fristende for den, som går hjemme i Skallebølle eller Vissenbjerg eller Morud og har en viden, men ikke har haft lyst til at dele den med politiet af forskellige grunde. Og så kan det være et incitament for vedkommende, at der er nogle penge at hente, hvis man kan pege på, jamen jeg ved, at naboen var ude at køre, og jeg ved, at naboen har de her sten liggende. Hvis man nu finder den eller de skyldige, hvad er strafferammen så for det her? Man har talt om, at det er et drab, og det giver jo mange års fængsel. Altså, hvad kan en skyldig blive idømt? Ja, politiet har jo allerede i søndags lagt op til, at det her det er en drabsag, og drab bliver straffet med fængsel fra 12 år og op efter. Og jeg tror ikke, at man finder nogle formildende omstændigheder omkring det her. Det virker uhyre planlagt. Altså, hvis der var tale om lidt småsten, som nogle drenge havde smidt ned fra en motorvejsbro, som vi har set mange andre steder, nå, jamen, så er der ikke tale om drabet, men det, at man slæber fire tunge sten, hvor den tungeste på 30 kilo ramte den her tyske families bil og dræbte den 33-årige mor, det er helt afgørende, og derfor har det været planlagt, og derfor tror jeg også, at anklagemyndigheden vil komme igennem med både sigte og tiltale for drab, og måske også få dømt for drab. Men en forsvarer vil jo hævde, at det er uagtsomt manddrab, og det var ikke meningen at slå ihjel, og det var bare for at se, hvad der skete. Vil det ikke være svært at bevise, at det bevidst er en handling, der er foregået med det formål at dræbe? Jeg tror, det vil være relativt nemt for anklagemyndigheden at overbevise retten om, at der ikke taler om noget som helst uagtsomt her. Det er planlagt hele vejen igennem, når man transporterer en 30 kilo tung sten op på en motorvejsbro, og måske kodhed og dumhed vil se, jamen, hvad sker der, når vi dumper den ned på motorvejen, og kan det lykkes at ramme en bil, så er man nødt til også at stå til ansvar for, at det har nogle konsekvenser. Og uagtsomheden ligger slet ikke i den her sag. Det er planlagt, overlagt drab. Du har dækket krimistof i mange, mange år, og plejer at have en god fornemmelse af, hvad det her kan ende med. Tror du, at politiet opklarer den her sag? Det afhænger selvfølgelig af, hvad man har fundet af DNA-spor og fingeraftryk på stenene, fordi det er jo ret væsentligt og sammenholdt med de andre oplysninger, men med det antal folk, der er sat ind i den her sag, og med den bevågenhed, der i øvrigt også er for offentligheden, og det pres, der omvendt også ligger på politiet for at få opklaret sagen, der tror jeg faktisk på det, ja. Og hvornår tror du, at der bliver indkaldt til grundlovsforhør? Jeg tror, der går måske en uge, 14 dage nu, fordi der er så massivt mange spor i den her sag. Det er jo virkelig en sag, som folk kan identificere sig med. Mange af os har jo kørt under den motorvejsbro, og mange af os har jo også set andre motorvejsbroer, hvor der står folk op, hvor vi jo kigger op og håber på, at der ikke bliver kastet noget ned. Og det er en sag, der har ekstremt meget bevågenhed, fordi vi alle sammen har kørt under motorvejsbroer. Men det giver også omvendt politiet så mange spor, at det tager tid. Det tager tid at efterforske de her sager. Politiet skal opbygge beviser, være helt sikre på, før de kører ud til en person og anklager sigter vedkommende for det her drab. Der skal politiet være helt sikre. Det tager tid, så jeg tror, der går et par uger.